Der er noget helt specielt ved at gå rundt på slottet derinde. Lyden af militærstøvler på de rigtig, rigtig gamle rødder, der er derinde. Det er noget helt unikt. Når man hasper vinduerne, de der gamle, gamle vinduer, skal man være helt forsigtig. Når man tænder for vandhanen på toiletterne, så kan man også godt mærke, det er de sgu ikke så glade for, de der gamle vandrør. Og du får nogle gange fornemmelsen af, at det her gamle slot ikke bærer mere vægt. Og alligevel, så bliver det bare ved. Det er nok ligesom os. Vi bliver også bare ved. Sådan er det bare. Hver eneste gang, vi træffer en beslutning, så holder vi et andet menneskes liv i vores hånd. Og det jo egentlig handler om, det er så at finde ud af, hvor er mit etiske kompas i forhold til det. Hvad retning er det, det skal pege i forhold til de beslutninger, jeg skal tage. Så det er det, vi skal blive klogere på i dag. Nu har du for eksempel læst min beslutningsstil. Mm. Er der et eller andet, du ligesom kan uddrage fra det? Jamen, det element, som er mest tydeligt for mig. Mm. Nej, jeg er ked af, at jeg skulle sige det her. Men det der element, der er mest tydeligt for mig, det er, at dit behov for information er for mig frustrerende. Tag nu en fucking beslutning. Mm. Med andre ord. Jeg kan godt forstå, at det konflikter med din beslutningsproces og din handlekraft. Mm. I og med, at du ikke har det samme informationsbehov. Mm. Om det så er den mest hensigtsmæssige beslutning, det er ikke til at vide. Men det er heller ikke til at vide, om den bliver mere kvalificeret af at trække den i langdrag. Mm. En god leder skal ligesom beherske både den positive formål og den negative formål. Mm. Og også kunne være i det her felt, uden at handle. Og uden at handle for at slippe ud af den her ubehagelighed. Mm. Der sker noget fra at være i Varde, hvor man bliver gruppefører, og man er leder for 6-8 mand. Dem kan man nemt overskue, man kan nemt tale med alle sammen og forstå, hvor er de henne. Når man bliver officer, så bliver man leder for 20, 30, 40 mand. Og der så kan man ikke forstå alle sine medarbejdere, men derfor så er man nødt til at arbejde med nogle nye måder og skabe et etisk kompas i sin enhed. Så de etiske teorier skal hjælpe os til at sige, træffer vi de rigtige beslutninger? Fordi vi kommer til at stå i nogle situationer, som vi aldrig har trænet til. Pæn goddag. Jeg hedder Peter. Velkommen til Store Dyrehave. Tak. I skal ud og gå en lille tur nu her. I kommer til at gå primært i Store Dyrehave, men også kommer lidt ned i Tokkekøb Hegn. Seneste hjemkomst 22:45. Spørgsmål. Hvad er afstanden på den her rute, hvis man gør det rigtigt? Den er 15 i fugleflugt. Godt. Ish. Ind skal bare have hvid vej på vores venstre hånd. Mm-hmm. Opfang 1, opfang 2. Altså ved opfang 2, så begynder at knække mod... Perfekt, det er det, vi gør. Jeg beundrer lidt, at du har evnen til at se bort fra, at du bliver målt og varet, vurderet og bedømt. I nogle henseender, så tror jeg, det hæmmer mig faktisk, at jeg måske undlader at gøre noget eller sige noget af frygt for, at det ligesom vil være utilstrækkeligt. Jamen, jeg kan godt forstå det der med den der bekymring for at være utilstrækkelig, men jeg tror bare, jeg kommer frem til, at jeg er utilstrækkelig, uanset hvad jeg gør. Mm. Jeg kommer ikke til at være en eller anden verdens bedste dygtigste taktiker, og jeg kommer heller ikke til at være den, der løber hurtigst. Jeg kommer heller ikke til at være den, der bærer de tungeste ting. Ja, vi skal til at knække sådan lidt. Nå, ja. Ja, det er præcis. Er det gået op for mig, at mor og naturen gerne vil dræbe dig? Det gerne vil hvad? Det gerne vil dræbe dig. Nej. Mener du ikke det? Det synes jeg. Det er mere din udrustning, der vil dræbe dig. Ja.
Det er også rigtigt. Jeg ville kunne lære noget af dig, din evne til at se bort fra, hvad folk tænker, eller hvilken betydning et udfald af en eller anden aktivitet kan være. Mm. Hvor at jeg i højere grad bliver hæmmet af det. Kan det mene? Ja, det gør det. Men til gengæld er det sjovt. Der er fordi, lidt modsætning. Fordi, og jeg beundrer nemlig din tilstand, som er at kunne være så forudseende omkring så mange ting. Jeg føler hver gang, at du fortæller. Altså, jeg bliver nødt til at læne mig op af dig ofte. Jeg var oppe at træne her forleden, hvor en af mine kollegaer havde skrevet overlev HO, også mentalt. Husk koden til nøgleboksen, hvor i man afleverede sin fornuft den dag, man startede på slottet. Og der er en vis sandhed i det jo. Soldatervirket er jo lidt skørt. Hvorfor tager man de her trygge rammer, man nu har, og skifter ud med felten? Og skifter ud med pres og kulde og alt det her, som er elementer af det at være soldat? Det er jo nok fordi, at vi på en eller anden måde gerne vil vide noget omkring, hvem vi er som mennesker. Kan vi nu godt træffe de beslutninger, der skal til? Hvis jeg viser, at jeg er i stand til at gøre det, og rent faktisk kommer igennem den her uddannelse, når jeg kommer igennem den her uddannelse, så vil jeg fandme se frem til den dag, at jeg modtager den her deling. For der er godt nok meget at lære i det. Det glæder mig til. Det glæder mig rigtig meget til.